Når jeg skal strikke masker op i kanten af et arbejde, så kan jeg rigtig godt lide at strikke maskerne op med en pind, som der er mere end et nummer tyndere end den, som jeg strikker med. Og det kan jeg godt lide, for jeg vil gerne have mine opsamlingsmasker. De er stramme. Nu vil jeg lige vise dig, hvordan jeg strikker masker op her i patentstrik. Jeg har strikket uden kantmaske, men jeg har lavet min første maske her være sådan en, en vrangmaske, kunne man sige. Jeg viser det lige lidt til dig. Her der har jeg min retside med alle mine udtagninger, og som du kan se her, hvis man kigger aller yderst, så min første maske her, det er ikke sådan en patent vrang eller retmaske. Det er sådan en af de der slå om løs af. Og det er det af flere årsager, men den største årsag til det, det er, at jeg faktisk synes, at den ruller sig ind og ligger så fint som sådan en kantmaske. Fordi nogle af de her masker her, de skal stå åbne i et ærmegab. Men også fordi, når jeg skal samle masker op, så ligger min første patentmaske herinde og ligger tæt på arbejdet. Nu viser jeg lige, hvordan jeg strikker op. Når jeg skal strikke masker op i patent, så skal jeg jo være sikker på, at jeg har nok til at hæfte med. Derfor så vikler jeg lige en 5 gange om min lange finger. Og så skal jeg ind og se, hvor er det, at jeg skal til at samle masker op. Og det ved jeg jo, at det er sådan cirka lige her. Sådan der. Og det vil fremgå af den opskrift, du nu strikker i, hvordan det skal være. Og så stikker jeg ind og strikker igennem. Og nu fortæller jeg lige her. Det jeg gør, det er, at jeg vil ind, sådan så det ligger så tæt på min retmaske som muligt. Og så strikker jeg igennem sådan der. Så tæt på min retmaske som muligt. Og strik igennem. Og min retmaske, det var altså den, der ligger lige her. Så tæt på min retmaske som muligt. Og aldrig igennem retmasken. Sådan der. Og så strikker jeg op. Og i patent her, jeg strikker altså bare op maske for maske for maske. Det giver det bedste resultat, synes jeg, i patent. Det er jo ikke det bedste resultat i glatstrik, men i patentstrik, der er det bare et rigtig, rigtig godt resultat. Prøv at se, man kan ligesom se her nærmest, at man går ind i sådan en maske her. Og det giver jo altså en lidt stor kantmaske her. Og det er en lille smule ærgerligt, synes jeg. Men efter alt det, jeg har eksperimenteret, så synes jeg lidt, at det her det er det bedste, jeg kunne gøre, når jeg gerne vil strikke maske op til en skuldersøm her, som der skal ligge tæt på retmasken. Den skal ligesom springe ud fra retmasken. Så jeg begynder altså med en vrangmaske, eller den der slå om løs af maske, og så en patent ret bagefter. Og så kan jeg komme ind, og så ligger min kantmaske heromme. I kan se, den fylder jo altså lidt. Og her der er jeg så klar til at strikke videre ud fra mit patentstrik. Hvis jeg nu gerne vil strikke op fra den anden side af, så jeg målte her for halskanten og vidste, at jeg skulle strikke 15 masker op ned, så viser jeg også lige her, hvordan jeg vil strikke op, hvis jeg nu strikket op fra den anden side. Så bare følg med. Og når jeg skal hente garnet og vil have maskerne til at ligge rigtigt, så slår jeg garnet ovenover pinden og trækker lige henover. Stikker ind her ved en patentmaske, slår ovenover og trækker igennem. Sådan der, så ligger maskerne rigtigt i forhold til at skulle strikke. Men det letteste, når man strikker på den her måde her, fra den her side her, det er jo faktisk bare at gå ind og hente garnet, og så kommer man jo til at slå under, ligesom jeg gjorde før. Og så ligger maskerne drejet. Det betyder, at man strikker dem drejet på næste pind. Og hvis man ikke lige helt kan styre det samtidig med, at man strikker patent, så er det jo altså en god idé lige at øve sig i at gå ind og så slå garnet ovenover. Eller vende dem alle sammen, inden man strikker dem. Det var mit tip til dig. Til at strikke masker op i patent. Og så kommer det til at ligge herinde fint ved patent. Ret masker. Og glem nu ikke, at det er lige nu, der er åben for salg af pladser til min online, til mit online kursus, online vinterstrikkeskole, hvor vi strikker jacquard. Og jacquard-strik, det er jo det her tofarvede mønsterstrik. Og ja, det er jo vildt genialt. Du kan bare gå et par videoer tilbage her, så fortæller jeg en masse om det her på YouTube. Og jeg lukker for salg af pladser 7. november 2020. Og ja, så kom og vær med.